Vad tycker du om det här regeringens förslag att förbjuda att man ska bränna heliga skrifter? Jamen, jeg synes egentlig, at det er okay, at man forbyder det. Til min egen overraskelse, så synes jeg, at det er okay. Well, I don't know. It's kind of a gray zone, yeah? Because freedom of speech. Altså, jeg er okay, så får jeg min mening. Jeg synes måske ikke, at det er et særligt godt forslag, at man forbyder. Fordi så sker der én ting, så kommer der flere krav. Og det er en glidebane. Jeg ved ikke, om du kender det udtryk på svensk. En glidebane. Faktisk er mit udgangspunkt, at det skal man have lov til. Man gør det jo også på andre måder. Der er en kvinde, der for eksempel har malet klippet i en koran. I think legislation is good because the things they're doing are causing more harm than good. Det, man også kan være bange for, det er, om det bliver sådan en glidebane til, at det så bliver... at vi skal også det næste, man skal respektere, og det næste, og det næste. Men jeg tænker også, når det er forbudt efter hvad jeg forstår, i mange dele af verden, så er det okay. But I definitely think it's a bad idea to burn the Quran, yeah? Why is it a bad idea? It's very disrespectful.